I mere end 10 år har Susanne Sangil stået ved roret for Himmerlands Teater. Trods små midler har det lille teater voksende publikumstal. De producerer 3-4 forestillinger om året, hvor de kun er forpligtet til 2, og så er teatret såmænd blandt de nominerede til den nordjyske kulturpris. Selv siger de, at de laver teater på en sten. Det er min skønne medarbejder, Riri, der har indført denne her og puttet den i montre. Så ja, det er scenen, det er, hvad vi har af plads. Det er publikum. Når Susanne Sangil ikke instruerer, står hun ofte selv på scenen. Men det sker også, at hun laver parykker, syr kostymer eller meget andet, som ligger uden for stillingsbetegnelsen som kunstnerisk leder. Det er fra vores Den yderste nat Krøyer-forestilling, hvor jeg synes, det var lidt trist med en reproduktion af Krøyer, så jeg synes, at jeg ville lave en lidt elendig kopi. Men fordi jeg synes, det skulle ligne en rigtig maleri. Så det er en del af mine arbejdsfunktioner også. Og det er måske netop opskriften bag teatrets succes, at de ansatte ikke tager deres stillingsbetegnelse alt for alvorligt. Mange andre, der bliver ansat her, de siger, at det kan jeg da godt lige gøre. Det tager jeg da, uden at der går noget af dem for at give en ekstra hånd med, fordi vi skal gøre det hele selv her. Og jeg tager lige skraldespanden med ud, når jeg alligevel går. Altså, sådan nogle bitte små ting i hverdagen er med til at give det her teater det lyder måske banalt, men en form for løft. Susanne Sangil ser flere, som har besøgt teatret, komme igen, og at de bliver overrasket over, at man for eksempel kan grine af et Strindberg-stykke. Jeg mærker for mit publikum her. For det første så er publikumstilgangen jo stigende, selvom vi jo godt ved, at vi tit ligger oppe i sådan den lidt modnere ende af publikums, altså af alderen, ikke? Så er det, at folk tit siger, at det er så dejligt at komme herind, fordi det er så intimt. Vi kender jer, og vi bliver overrasket hver gang. Og det søger jeg jo også altid, når jeg vælger repertoire. Det er overraskende. Folk skal ikke vide, når de går herned, så ved de, at de får den slags forestillinger. De skal overraskes hver gang. Om himmerlændingene går i teatret for at se Jeppe på bjerget, eller om de ser Jeppe på bjerget, fordi de alligevel går i teatret, det er det store spørgsmål. I hvert fald gør de det. Ja, vi kan godt få dem til at se Jeppe på bjerget. Det er jo også en komedie, men vi kan faktisk også få dem til at se det mere seriøse.